Hej. Erik, Erik, it's new week. Så kommer den der så. Velkommen til Geeked endnu en gang. Vi sidder her med vores allerførste signede ambassadør, Emma Baben. Og jeg kalder hende ikke bare en babe, fordi hun er pæn, selvom vi alle sammen godt ved, hun er pæn. Hun hedder Emma Baben på alle sine medier. I hvert fald på Twitch, hvor hun primært er, og hun er vores første Geeked ambassadør. I dag, der tænker vi, skal indlede det hele med en taste test. Lad os komme i gang. Okay. Du er lige blevet vores ambassadør. Altså, vi ejer faktisk din sjæl. Ja. Jeg har også fået en ny mor. Alexander. Alexander husmor. Det er mig. Fordi du lige er kommet med, så må du vælge, hvad for en vi skal smage på først. Men først synes jeg, vi skal forklare, hvad det her er. Ja, det er en saks. Hvad var det der? Du var sådan, øp, det var første papir. Det er kran, ja, det er det. Det her, det er X-Gamer. Og hvis I kender G Fuel, så er det det samme. Bare billigere, og du får mere for pengene. Når du køber en G Fuel, så koster den 100 eller 200 kroner mere, jeg er ikke helt sikker. I stedet for at få 40 servings i sådan en fuld bøtte her, altså 40 af de der shaker der, så får du 60 til en billigere pris. Det synes jeg, det er vildt. Plus, så slipper du for, jeg har jo smagt nogle af dem, skal det sige. Jeg har ikke smagt nogen. Men der er ikke nogen af dem, der er dårlige. Så det er ikke sådan en, du ved, de der jelly bean taste test. Det er ikke sådan en her. I G Fuel, nogle gange kan der godt være sådan noget pulver og bundfald, som er rimelig klam, der kommer over. Ja, sådan nogle klumper man får. Lige præcis. Det er der ikke dem her. Så jeg glæder mig meget til, at du skal prøve at smage. Jamen, det gør jeg. Så nu synes jeg bare, vi skal komme i gang. Yeah. Hvad for en vil du smage først? Vi starter derfra, og det er OCD'en, der kommer frem i det nu. Det her, det er mega mango. Så jeg kan jo godt lide mango. Elsker du mango? Jeg elsker mango. Hvad synes du? Mm-hmm. Kan du godt lide den? Den er god. Jeg synes også, den er god. Den smager af mango. Den er virkelig god. Rent faktisk mango. Så hvis man godt kan lide mango, sådan en mere frisk energidrik. Jeg må også fuldstændig at sige, der er mineraler i det her, der er vitaminer i det her. Det er simpelthen bare sund energidrik, og så er der low calories. Bundfaldet, det er der ikke. Overhovedet ikke. Jeg har også rystet mig rigtig godt. Jeg synes, det aller sidste, skal vi prøve at blive enige om at rangere dem efter, okay, hvad for en der er bedst. Det her, det er Black Metal Berry. Det er den bær generelt, eller hvad? Ja, den ser lidt spændende ud. Prøv at dufte den. Det dufter sådan rød saftevand. Jeg kan lide den. Hvorfor smager det så godt, det her? Jamen, det smager sygt godt. Smager det er det problemet. Det er bare sådan en rigtig god saftevand. Mm-hmm. Og så er der bare energy. Hvad for en kan du bedst lide af de her to indtil videre? Vi kan lige så begynde at rangere. Mango. Mangoen er bedst. Jeg kan også rigtig, rigtig, rigtig godt lide mango. Så hvis vi stiller den mega mango, og så kommer Black Metal bagefter. Nightshade. Kan du lide vindruer normalt? Mm-hmm. Okay, super. Altså, jeg kan lide alt frugt. Er det en frugt, eller er det bær? En vindru, det ved jeg. Er det en frugt eller bær? Folk er altid glade i kommentarerne, så det finder de ud af. Lad os smage den. Man skal være til den, men jeg synes, den er god. Den er sådan mere frisk. Men det føles lidt som om, at vi godt kunne have lidt mere i. Ja, det der smager. Vi kunne godt have gjort den stærkere. Ja. Så du skal bare forestille dig, at den smager så bare stærkere. Vi har skulle blande de her små nogen, så det har været svært at vide med målestoksforholdene. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til det her, fordi jeg synes, det er svært sådan at vurdere, hvad der er bedst. Fordi det smager bare godt, og jeg tænker bare, hvis det bliver ved sådan her, så bliver det mega svært. Det bliver ved sådan. Den skal have en tredje plads lige nu. Det her, det er Ginger Banana. Ginger Banana. Ginger Banana. Den smager. Det finder du selv ud af. Normalt tænker jeg, det er sådan lidt mærkeligt. Sådan en drik banan. Du troede, det var klamt, ikke? Kan du lide skumbanan slik? Mm-hmm. Okay, det er vildt. Det smager skumbanan. Det er sygt, det her. Det er sindssygt. Jeg synes faktisk, den her sniger sig op på en anden plads. Ja. King of Banana. King of Banana. King of Banana. Vi skal videre til Sunbeam, som er Pink Lemonade. Det lyder altså også godt. Den smag, den banker bare igennem. Den banker bare igennem. Den er for vild, den her. Det kan jeg fandme godt lide. Jeg tror, det her det er min yndlingsindsats. Altså din favorit. Det er også bare sommer. Så Sunbeam har en del førsteplads med Mega Mango. Det her, det er Bubblicious. Blue Bubblegum Flavor. Jeg forventer, du har den her smag. Den lugtede mega godt. Ja. Hvad siger man, når man skåler dem her? Bubblicious! Bubblicious! Den er meget mere sur, end jeg troede. Den er sur, men det føles heller ikke, som om den er beshaket. Det her blandingsforholdene har været forkert. Mm-hmm. For den her den plejer at være ikke så stærk, men stadig god. Men du, ja, har, du har stadig fornemmelsen af, hvor god den er. Hvis det ikke har været så meget i, så er det godt. Lige præcis. Smager bubblegum. Jeg synes, den er lige efter King of Banana, så den er over blackberry. Ja, det var også det, jeg tænkte. Og det her det er Hydro Storm. Det var Hydro Storm af. Nej. Cola smag. Dufter af cola. Meget, meget sur cola. Jeg tror også, der er for meget i den her. Der er for meget i. Men det er ikke Coca-Cola. Det er vigtigt at understrege. Det er meget cola. Jeg synes, det er meget Coop cola. SodaStream cola. Har du smagt det før? Nej. Okay. Det er meget, hvis I har smagt SodaStream cola før, det er den, der smager. Men man er ikke i tvivl om, det er cola. Det får en femte plads. Shit. Det er Blue Nitro. Blue Nitro. Jeg har helt røde fingre efter, jeg har blandet nogle af dem her. Yeah, det ser ud til, at den er for tynd, den her. Den er meget, meget for tynd. Du kan slet ikke smage den. Vil du blande Blue Nitro til os? Det kan vi ikke vurdere endnu. Nej. Vi vender lige tilbage på den. Sakura Furi. Sakura Furi. Sakura Furi. Sakura. Sakura. Med cherry. Oh, den dufter bare. Prøv at dufte den. Prøv at dufte den. Sakura Furi! Oh, hvor er det bare en af de bedste der. Nu kommer lige folk ind, så vi stopper lige optagelsen. Hej! Så gik kunderne. Kunderne frem for alt. Du bliver kunde på Geek. Den smager sindssygt. Altså ja, den stryger næsten til første plads for mig, det gør den. Jeg synes, vi skal give den en tredje plads. Hvad? Ja, og det er fordi, at når du kigger på det, ikke? King of Banana var sindssygt. Jeg kan bedre lige den her. Det var vores første diskussion her. Her har vi Blue Nitro igen. Og den ser lidt mere rigtig ud nu. Skål på den! Det er min favorit, det der. Det kan jeg lige sige med det samme. Skål på den! Hvad minder den om? Blå slåsajs. Ja.
Hvis du fryser den der ned, og der kommer sådan en isklumper i, blå slush ice. Ja. Den er sindssyg, og det er med raspberry flavor forresten. Blue Nights med raspberry flavor. Den stryger til første ved mig, jeg vil gerne med dig. Ja. Men har du smagt den, der er dårlig endnu? Vil der være en af den her, hvor du ikke kunne drikke hele bøtten? Det er sindssygt. Det er faktisk vildt. Jeg plejer at være sådan lidt min kredsen, jeg sådan har. Der er længe ned i beskrivelsen til dem. Jeg skal have nogle af dem. Jamen, det bliver noget til. Det er Hypebeast. Har du det her skin så? Ikke mere. Men det er fordi, at jeg har kun blå skin. Det her er Hypestorm, og det er altså Fruit Punch flavor. Fuck! Jeg har normalt mega puke over dem her, det er fordi jeg ved, hvor pre-work er. Mm-hmm. Ja, lige præcis. Det har bundet for meget, hvor jeg har taget alt pulveret i et scoop, hældt det ned i munden, og så hældt vand ned i munden, så de rystede det rundt, og så slugte det. Derfor er jeg totalt trauma over Fruit Punch. Yeah. Den der har jeg bare ikke taget fejl af. Den her minder mig ikke en skid om Fruit Punch. Minder mig langt mere om sådan en Fanta. Den smager sindssygt. Den kan jeg godt lide, den der. Den er også bare fucking god. Anden pladsen for mig. Den er sindssyg, den der. Den deler næsten af førstepladsen med Blue Nights. Er det den sidste? Bubblicious! Nej, Gummilicious! Det er Gummilicious! Gummilicious! Jeg kan 100% godt huske det, var. Der er så også high caffeine content. Det er fedt, når man ikke kan lide kaffe. Der var hul i den! Nå ja, det har jeg glemt at sige. Ej, fuck af! Og den smager bare pissegodt. Det er bare vingummi bamse. Det er bare vingummi bamse. Det smager bare vingummi bamse. Jeg tager dem alle sammen med hjem, det gør jeg. Gummilicious. Gummilicious. Får man ikke bare lyst til flere. Vores aller sidste plads, og den er ikke dårlig. Den er overhovedet ikke dårlig. Den kunne sagtens ligge. Men vores sidste, den vi mindst kunne lide, er Grape, som er vindru. Tiende pladsen er. Den med cola. Det er den med cola. Hypestorm. Det er den, du hele tiden siger. Altså, jeg synes også, at indpakningen, det ved jeg godt, du ikke skal bedømme, men indpakningen er bare sådan lidt kaffe. Det er lidt kedeligt. 9. pladsen. Black Metal Berry. Det smagte også fint. Det kan vi sige om alle sammen. Det er pisseirriterende. Er det her, hvor den begynder at blive svær? Det er det. Vi to har diskuteret. For mig er det Sakura Fruity, som kommer nu. Men det er det ikke for dig. Bubblicious. De ligger side om side. Her handler det om smagsløg. Vi kan jo ikke bedømme. Vi kan ikke blive enige. Vi kan ikke blive enige. Nej. Er vi enige? Mm-hmm. Og vi er enige! Yes! For mig skulle den jo være tredjepladsen, den her. Så for mig skulle den være helt herhen, men for Emma skal den være her. Nej, den skal foran King of Banana. Uanset hvad, så skal King of Banana på den næste plads. Lige nu har vi kun full size af dem alle sammen, men på et tidspunkt der får vi små poser, så vi kan smage dem alle sammen. Men ellers så kan I med fuld anbefaling fra mig og Emma baben. Synes I, hun er en babe, skriv ned i kommentaren. For mig er den her tredjepladsen, for dig der kommer den her. Der kommer Mega Mango, Mega Mango sammen med Sunbeam. Og den her var vi enige om. Men vi er enige om, at Hyperbeast Fruit Punch er sindssyg. Den smagte sindssyg. Den og så selvfølgelig vores sindssyge førsteplads. Blue Nitro. Blue Nitro. Den skal jeg have med hjem med den her. Den er fucking sindssyg. Ikke hvis jeg tager den først. Tusind tak, fordi du var med i den her video. Det var det her review, taste test, mukbang. Vi har ikke siddet og snakket om livet, men skal vi gøre det? Jeg håber, I giver det en chance. I kan altså bare bestille en bøt hjem, kan man sige. Og så lige prøve dem. Tusind tak, fordi I så med. Husk at gå ind og tjekke Emmas streams ud. Subscribe til Geek-familien, så ses vi bare i næste video.